stille nat, ved I nok, der kan dyrene jo tale. Det sagde man i hvert fald i gamle dage. Så da jeg var en lille knægt, så lagde jeg mig ud i stallen, ud i halmen, julenat. I ved godt, hvad julenat er, ikke også? Nej, det er, man snakker nok mest om juleaften. Men når juleaften er forbi, og man har åbnet alle gaverne, og man går i seng, så er det julenat. Det er natten efter juleaften. Så der lå jeg, og jeg var jo godt nok lidt træt, så det kan godt være, at jeg faldt i søvn. Det ved jeg ikke. Måske gjorde jeg. Men i hvert fald, så lige pludselig, så var der en lille bitte gammel mus ved siden af mig. Og nu koger det her, så det skal jeg også lige tage mig af. En lille bitte gråhvid elgammel lille bitte bitte mus, som sagde, at han hed Lille Mus. Og han kunne godt tænke sig at fortælle mig sin livshistorie. Vil I høre den? Ja. Yeah. Det var godt. Der var engang en lille mus, der hed Lille Mus. Og han boede ude i et hul i skoven sammen med sin mor og sine 6 søskende, der hed Lars og Bars og Bitten og Gitten og 17 og 19. Er der nogen af jer, der har 6 søskende? Nej, dog ikke. Tror du det? Okay, det er mange. Ja, ja, det var det. Men for en mus, der er det meget almindeligt. Men det var ved at være jul, og der var ikke rigtig mere mad i musenes spisekammer. Så en morgen, så sagde mormus: "Hvem vil have en dejlig sprød valnød?" "Det vil jeg," sagde Lars. "Nå, men der er 2," sagde musemor, "så Bars får også en." "Hvem vil have en dejlig sød hasselnød?" spurgte musemor. "Nå, men det vil jeg," sagde 17. "Der er 2," sagde musemor, "så 19 får også en." Det lyder meget godt, ikke? "Men hvem vil have en lækker blød edderkop?" Kunne du tænke dig en lækker blød edderkop? "Nå, men det vil jeg," sagde Bitten. "Jamen, der er 2," sagde musemor, "så Gitten får også en." "Men til dig, lille mus, du er jo ikke så stor. Der kan altså kun blive en bladlus." "Åh," sagde lille mus. Hvorfor gjorde han det? "Er det ikke okay at spise, hvad sagde jeg, en mariehøne?" "Nej, det er ikke endnu. Det er først i morgen." Han fik en marie, gjorde han. Mariehøne. Er der nogensinde nogen af jer, der har prøvet at bide en mariehøne? Hvad? Ja, ja. Har du det? Hvordan smagte den? Den var meget blød og klam. Var den det? Nå, den skulle ikke smage særlig godt. Jeg har aldrig selv prøvet, men den er lidt giftig, så lad være med det. Men man kan godt spise et par stykker, hvis man er en lille mus. Nå, sådan gik det. Så næste dag, så spurgte musemor igen: "Hvem vil have en lækker sprød valnød?" "Det vil jeg," sagde Lars. "Nå, der er 2," sagde musemor, "så Bars for os en." "Hvem vil have en lækker sød hasselnød?" "Det vil jeg," sagde Bitten. "Om der er 2," sagde musemor, "så Gitten får også en." "Hvem vil have en lækker blød edderkop?" "Det vil jeg," sagde 17. "Om der er 2," sagde musemor, "så 19, du får også en." "Men til dig, lille mus, du er jo ikke så stor. Der kan altså kun blive en..." Kan I huske det? Nej, det var i går. Jeg kom til at sige det før. En bladlus. Har I nogensinde set en bladlus? Ja. Hva? Ja, er der ret meget mad på sådan en? Nej, det er der godt nok ikke. "Åh," sagde lille mus, "det kan jeg hverken leve eller dø af." Men han var meget sulten, så han åd den. Så næste dag, der fik Lars og Bars igen en valnød. Og Bitten og Gitten fik igen en hasselnød. Og 17 og 19 fik en blød edderkop. "Men til dig, lille mus, der er der slet ingen verdens ting." "Hjælp," skreg lille mus. "Jeg dør af sult. Nu går jeg ud i verden og leder efter mad." Og så tog han alt, hvad han ejede, og det var ingenting. Og så gik han. Vil I med ud over den hemmelige eventyrbro og ind i skoven og lede efter mad til lille mus? Ja. Skal vi prøve det? Det er godt. Så gør vi det. Snart lille mus var kommet ind i skoven. Nu skal I høre godt efter. Det er sådan en fortælling, hvor I skal være med lidt. Og altså, når man går i 2. og 3. klasse, så tror jeg godt, man kan regne ud, hvad det er for nogle dyr, lille mus møder. I skal tænke på, at lille mus, han har sådan set aldrig været uden for musehullet før. Han var bare en lille bitte mus. Så han vidste ingenting om skoven. Ingenting. Ja, så løber den nok sin vej. Det skal nok regne. Ja, det må du gerne. Så er det nok lille mus. Det kunne være. Eller en af de andre små mus i skoven. Men lige så snart...
Lige så snart lille mus var kommet ind i skoven, så så han et lille rødt dyr. Et lille meget rødt dyr. Med en lang busket hale. Og spidse ører med duske på. Og store gnavertænder. Ja, det er nemlig rigtigt. Sådan et dyr her, det er et egern. Men det vidste lille mus jo ikke, så han spurgte. Hvem er du, spurgte lille mus. Jeg er et egern, sagde egernet. Den hedder bare egernet. Vi har ikke fået noget navn. Den siger bare, jeg er egernet. Har du noget mad, spørger lille mus. Ah, sagde egerne, det ved jeg snart ikke rigtigt. Jeg er ude for at samle vinterforråd. Og lige her, under det store bøgetræ, der har der været masser af bøg i år. Men jeg tror faktisk, jeg har samlet det sidste. Men værsgo, jeg vil gerne vise dig, hvordan det ser ud. Så kan du selv lede. Så skal vi ikke lige hjælpe lille mus med at se, om man kan finde nogle bog? Ja, jeg har fundet en bog. Se, det her, det er jo de hylstre, som bogen er inde i. I skal prøve at finde sådan nogle små, brune, trekantede nødder. Og det er faktisk sådan, at de smager ganske udmærket, så hvis vi finder nok, så prøver vi lige selv at smage på dem. Jeg har fundet. Nej, det er stadigvæk hylstrene. Det skal være det, der var inde i dem. De plejer at være faldet ud. Se, sådan der ser de ud. Prøv at kigge en gang. Sådan en lille, brun, trekantet nød. Ja, se, de fleste af dem er tomme. Et godt trick er lige at lede herhenne på stengader. Der kan de være samlet lidt. Man prøver at lede under bladene og se, om I kan finde nogen, der er sådan lidt tykke i det. Var der en der? Der var en. Skal vi prøve at åbne den? Se, man sætter lige neglen på. Den var også tom. Hvad med den? Du kan prøve. I må gerne prøve at åbne dem selv. I skal ligesom sætte neglen ind i en af kanterne og så tryk. Nej, nej, det ser godt ud. Den ligger nede i. Så kan det være, at... Ah, ja. Jeg har fundet to. Det var flot. Jeg synes, de ser... Den der er der noget i. Kan du åbne den? Ikke med vand på, vel? Den der, den var tom. Godt. Er der nogen, der har fundet nogen med nogen i? Ja. Der var en her i hvert fald. Skal vi lige prøve at åbne den? Prøv at se en gang. Har jeg smagt før? Ja. De er mega gode. De smager meget godt. Man skal ikke spise for mange. Man kan også plante. Kan man ikke tåle? Ja, der kommer bøgetræer ud af den. Mm. Du skal bare sætte neglen i. Ja, det er der nemlig. Der var noget i. Det var godt. Nå ja, nej, det duer ikke. Så man sætter lige neglen i. Sådan, det kræver nok lidt kræfter. Ja, værsgo at dele med... Det smager mega godt, Lærke. Det smager meget godt. Jeg har lige fundet min egen og skrællet den. Åh, det var god. Super. Det var ikke det, den sagde. Den gemte dem til vinteren. Den gemte dem til vinteren, fordi hvis ikke den gjorde det, så vil alle de andre mus og egern jo bare komme og spise dem. Så det er meget vigtigt for et lille egern og for en lille mus, at man kan gemme sin mad, og at man kan finde den igen. Og det skal vi lige prøve, om I vil blive nogle gode mus. Så nu kommer I lige hen til mig, og så får I en pebernød. I skal ikke spise den endnu. I skal nok få lov senere. Så skal vi lige se, om jeg har nok til alle. Luk hånden godt om den. Øj, den ligger lige der. Skynd dig at samle den op. Godt, har alle fået en pebernød? Godt. Nå, ja. Jeg har fået en. Ja, lad nu være. Jeg har kun lige akkurat nok. Godt. Når I har fået en pebernød, så går I hen og gemmer den. Kom. Ja, gå hen og gem jeres pebernød. Lad være med at gå for langt væk. Hvordan skal vi... Bare gem den så godt I nu kan. Vi er tv-stjerner. Må jeg skal få en? Ja. Kan tro, du må. En dygtig amerikansk skovskade. Kender I skovskader? Det er også lige meget. Det er en fugl. En amerikansk skovskade. Den kan gemme 10.000 æren. I løbet af sådan et efterår, hvor der er masser af æren, så gemmer den dem et for et. 10.000 forskellige steder. Hvor mange af de æren tror jeg, den kan finde igen, hvis ikke den når at blive spist inden? 9.990 har man talt til. Ja. Så den er utrolig dygtig. Så den ene er blevet spist. Godt. Anden, tredje klasse. I skulle finde
et godt gemmested til en pebernød og finde den igen. Kan I gøre det? Ja. Prøv at finde jer og se, om I kan finde den igen. Jeg vil gerne vide, I skal ikke spise den endnu. Kom her tilbage med den. Så laver vi lige lidt statistik. Vi skal lige se, om alle kunne finde. Jeg skal ikke spise den. Vil du slet ikke have den? Nej. Det må I selv op. Hvis man er sart, så kan man jo bare lade være. Det var godt. Hvem vil have den? Mig. Godt. Jeg håber næsten, der er nogen, der ikke kan finde. Nej. Sådan kan det let gå. I skal ikke være for ked af det. I kan få en af mig. Snyd. Godt. Prøv at komme her en gang. Godt. Var der nogen, der ikke... Nej, det var fint. Det var det, der... det håbede jeg på. Jeg har lige tre ekstra her til dem, der ikke kunne finde dem. Så det er okay. Det var varten, det var godt. Super. Hvor er man dig? Kunne du ikke finde din? Godt. Værsgo, I må godt spise den nu. Må vi gerne spise den? Ja. Godt. Lille mus! Lille mus, han ledte, og han ledte, og han ledte, men egerne havde taget alle bogene. Der var ikke et eneste, så lille mus måtte gå sulten videre. I morgen solen så han noget, der lå... Jeg er lige ved at fortælle. Så han noget, der lå og glimtede grønt. Så han skyndte sig derhen. Det var helt grønt, og det var lidt gennemsigtigt. Han syntes, det så lidt skarpt ud, men han tog det op, og han bed i det. Det var helt hårdt. Hvad tror I, det kan have været? En sten. Det var grønt, og det var gennemsigtigt. En bussemand. Og det var skarpt, og det var hårdt. Det var da et glasskår, men det vidste lille mus jo ingenting om. Den kan jeg vist heller ikke spise, sagde lille mus. Og så gik han videre ind i skoven. Kom. En og skal vi lade stå til næste gang. Mathias, kom bag. Lille mus var ikke kommet ret meget længere ind i skoven, før han så en lille bitte mand stå og sove op ad et træ. En lille bitte mand med meget langt gråt skæg, som gik helt ned til jorden, med stribede knæbukser på, og med træsko helt af træ og en lille rød hue. Han var ikke mere høj end 12 tommelfingre oven på hinanden. Hvor meget er det? Kom lige hurtigt med. Kan vi prøve at gå lidt længere? Ja, vi kan lige prøve at tælle det. Prøv at gå lidt længere ud. Lad os se en gang. Kan vi prøve at tage min? I skal gå lidt længere væk, så alle kan se. Ellers er der nogen, der siger, jeg kan ikke se. Nå, 12 tommelfingre oven på hinanden. Hvad kan det være? Og vi lige tælle sammen her. 1, 2, 3. Hvem er du? Spurgte lille mus. Jeg er gårdnissen, sagde nissen. Har du noget mad? Spurgte lille mus. Ja, hvad tror du selv? Spurgte gårdnissen. Jeg er på vej ud til min fætter skovnissen for at lede efter ageren til vinterforrådet. Så jeg måske ud, som om min lomme er fuldt med mad, var? Og så vendte han sig om for at gå. Men i det, han vendte sig om, så kunne man se, at han kunne ikke komme nogen vegne. For hans skæg var frosset fast til træet. Åh nej, sagde gårdnissen. Så må jeg jo alligevel være faldet i søvn. Det var også bare fordi, i går aftes, der havde bunden sat et stort fad risengrød ud til mig. Kæmpestort. Med smørklat og kanelsukker. Der var egentlig for meget, men jeg elsker risengrød, så jeg åd det hele. Og så var jeg egentlig lidt tung og træt i maven. Men den ene tjeneste er jo den anden værd, så jeg tænkte, jeg må hellere malke alle bundens køer. Og så tænkte jeg, jeg må hellere lave al mælken om til smør. Og inden jeg var færdig med det, så var det faktisk ret sent. Og jeg havde jo lovet min fætter skovnissen at komme ud og hjælpe ham med at samle ageren, så jeg måtte jo afsted. Og så var det lige, jeg så det her træ, og så tænkte jeg, jeg kunne lige hvile mig lidt. Men så må jeg være faldet i søvn. Åh nej. Kan du ikke lige hjælpe mig med at trække mig fri? Det kan jeg da godt prøve, sagde lille mus. Tror I, lille mus han havde nogen kræfter? Nej. Hvad med jer? Har I nogen kræfter? Ja. Skal vi prøve at lave lidt nissetovtrækning? Ja. Ja, hvordan gør man det? Se, så skal man have fat rundt om livet på hinanden. Sådan her. Så skal jeg være nisse? Ja. Godt. Så har jeg fat rundt om træet, så må I jo lige se. Hvis I nu stiller op på en lang række, kan I så hive mig fri, tror jeg. Kan vi se, om I kan prøve det? Godt. Skal du også være med?
Hva? Ja. Vi skal have alle med. I må hive alt det, I kan. Ja, kom så. Er I klar? Det lige dirigerer. Ja, hiv. Kom så, hiv. Op på tre. Og en gang til. Ej, en tredje. Kom nu. Hiv. Ej. Jeg vælger bare to, hvis jeg er for stærk til de her mennesker. Ja. Lad mig stå på. Jeg røg sgu da også ned. Skal vi prøve med en ny næse? Åh, oh, fuck. I skal trække på en gang. Ja. Super. Jamen det var fint. Det var fint anden tredje. Godt kæmpet. Godt. Vil I høre hvordan det gik i den rigtige historie? Ja. Nå. Lille mus, han hæv og træk, og nissen stemte fødderne imod træet alt, hvad de kunne. Men der skete nøjagtigt det samme, som der skete for jer. Lille mus, han satte sig bare ned på sin lille musenumse. Nissen kom ikke fri. Så træk dog til, din svækling, råbte nissen. Er du rigtig klog? Har du spist futmælk til morgenmad? Nej, jeg har faktisk ikke spist noget som helst, sagde lille mus. Nu må du se at tage dig sammen. Lige om lidt, så går ræven sin morgenrunde. Og hvis ikke vi er fri inden da, så er det ude med os. Det var ligesom om nissen ikke helt havde tænkt på, det var altså kun ham, der sad fast. Nå. Men så fik lille mus en lys idé. Han pilede tilbage til det grønne, der glimtede i lyset. Og så pilede han tilbage til nissen. Og så snip, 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 snip. Så skar han nissens skæg af halvvejs. Dit store fjol, sagde nissen. Se nu, hvad du har gjort med mit pæne skæg. Det var ikke så pænt af ham, vel? Han var sådan set lige vinjulfri. Nå, men på den anden side. Du har sådan set hjulpet mig fri. Det kan jo være, du har reddet mit liv. Så den ene tjeneste er jo den anden værd. Så du ser ud til at være en rigtig dum lille mus. Du skal nok komme i vanskeligheder. Men næste gang, det går galt for dig, så råber du bare hjælp lige så højt du kan, så skal jeg se, hvad jeg kan gøre for dig. Og jeg kan mere, end det måske lige ser ud til. Nå, jamen tak så, sagde lille mus. Og så gik han videre. Har han fået noget mad endnu i dag, lille mus? Nej, det har han godt nok ikke. Nå, så må vi jo gå videre og se, hvad vi kan finde. Kom en gang. Lille mus var kommet længere ind i skoven. Så han et stort hul. Nå, tænkte han. Det kan være, at jeg skulle prøve at gå derned og lede efter mad. Men lige i det samme, så kom der et meget stort dyr op af hullet. Nu skal du stoppe med det der. Et meget stort rødt dyr med en meget lang busket hale. Det var da et kæmpe egern, tænkte lille mus. Men den havde alligevel en lidt længere snude med rigtig mange spidse tænder indeni. Så hvem er du, spurgte lille mus. Jeg er ræven, sagde ræven. Kan det passe? Var det den her monstro? Nå, ja, det ligner lidt en hund. Og den er ikke så rød, som den har været, for den er stået i vindueskarmen. Den er blevet bleget lidt. Har du noget mad, spurgte lille mus. Nej, sagde ræven. Men du ser ud til at være en lækker lille musesteg, så nu spiser jeg dig. Hjælp, skreg lille mus. Og så pling, så stod han 200 meter væk nede på vejen. Okay, det var vist meget heldigt, at hjælp den nisse, sagde lille mus. Hvad kan jeg lære det her? Jeg tror, jeg vil til at passe på alle store dyr fra nu af. Var det en god idé? Ja, er det sådan, at alle store dyr spiser mus? Nej. Det er måske ikke helt godt nok, men det var da en begyndelse. Lille mus vidste ikke så meget om skoven endnu. Så,
Vi stiller ræven her, og så går vi ned på vejen. Afsted. Tilbage igen. Ja! Ja, det var lige lidt julemotion her. Det har I godt af. Nej. Jo, det har I. I bliver så dejligt friske af det. Og så gik han videre ind i skoven. Og så han et lille hul. Det kunne godt ligne et musehul, tænkte han. Nå, det må da være en mus, der bor der. Lad mig gå ned og spørge, om de har noget mad. Så han gik ned i musehullet og lidt hen ad gangen. Og så stødte han ind i et lille dyr. Et lille dyr med korte ben og en ikke så lang hale og et lille trekantet hoved med små spidse tænder i. Hvem er... Hvem er du? Spurgte lille mus. Jeg er en væsel, sagde væselen. Har du noget mad? Spurgte lille mus. Nej, sagde væselen, men du ser ud til at være en lækker lille musesteg, så nu spiser jeg dig. Hjælp, skreg lille mus. Og så pling, så sad han op i et højt træ. Nå, tænkte han. Det var ikke så godt, der var lige ved at blive spist igen. Jeg tror, jeg vil passe på alle dyr med spidse tænder fra nu af. Var det så en god idé? Ja. Godt, så er det vist nu, at vi skal lige høre anden tredje. Har I fulgt med i naturteknik? Ja, kan vi få fyldt hånden med dyr med spidse tænder, der spiser mus? Hvad kan vi nævne? Vi må starte med dem. Ja, en af gangen. Hvordan er det nu lige, man gør, når man gerne vil sige noget? I må gerne tage dem, vi har haft. Så hjælper det lidt. Du har hånden op, så jeg spørger dig først. Væsel, det var flot. Jamen, det der er en væsel. En væsel er lidt mindre, hvis det skal være rigtigt. Ja, en ræv. Har den også spidse tænder? Ja, det er nemlig et rovdyr, og rovdyr har spidse tænder. Super. Det er for, at de kan slå dyr ihjel. Slanger. Ja, slanger. Hvad for nogle slanger især spiser mange mus her i Danmark, ved I det? Snoen spiser ikke så mange mus igen. Det gør den ikke. Den spiser mest frøer og salamander og fisk, for den lever mest i vand. Så er der et bud tilbage. Hvad for nogle slanger har vi ellers? Hvad siger du inde bagved? Skal de bo i Danmark? Ja. Okay, det er dansk. Vi havde dem i fangenskab, så det er godt. Ja, men der er mange. Alle slanger næsten spiser hvide mus. Men hvad har vi i Danmark? Kat, det er rigtigt, men nu var det, vi skulle lige have sluttet den der med slangerne. Er der ikke en eneste? Kom nu i anden, tredje klasse. Hvad for en anden slange end snoen har vi her i Danmark? Der er temmelig mange heroppe på nordkysten. Hvad hedder den der sorte? Den sorte, det er mest snoen, der er mest er sort. Med de gule nakkepletter, ikke? Har vi slet ingen giftslanger i Danmark? Nej, giftslanger. Nej. Jeg skulle lige sige. Ja, lever de i Danmark? Lever de i Danmark? Kobra? Nej. Det var danske dyr. Nej, med zigzag strip på. Ja, det skulle jeg også sige. Ude i lyngen. Og de kan godt, og de er... Ja, den er skam ganske almindelig oppe i Klint og sådan nogle steder. Ja, en hugorm. Jeg vidste. Har I ikke hørt om den? Den er ret snedig, den ligger på lur, og når der så kommer en lille mus forbi, så hugger den i den. Så sætter den lige gifttænderen i, sak. Og så lader den musen løbe sin vej. Og så løber musen. Den kan måske godt løbe et par minutter. Den kan måske nå helt ned i sit hul. Så kigger hugormen på sit ur. Så tænker den, nu må den være død. Det var godt. Det vidste man jo godt i anden tid. Når der er gået lidt tid, så begynder slangen stille og roligt. Hugormen, så følger den stille og roligt musens duftspor med sin tunge. Man så se, den løb til højre. Og så finder den lige. Haps. Den er varm endnu. Så trækker den ud af sit bo, hvis den er kommet derned. Og så sluger den. Hvor mange bider tykker sådan en slange en mus i, inden den sluger den? Nej. Slanger, de er nødt til at sluge deres bytte helt. Så det ser rigtig sjovt ud, når sådan en hugorm på den tykkelse spiser en mus på den tykkelse. Så kommer der sådan en bule hele vejen ned igennem. Det behøver ikke at være en anaconda, der sluger en ged, for at det ser mærkeligt ud. En hugorm, der sluger en mus, det er næsten lige sådan, bare i miniature. Ja,
fik vi hånden fuld. Væsel, rev, kat, hugorm. Jeg synes, vi mangler i hvert fald mindst en. Masser af dyr med spidse tænder derude, der spiser mus. Ja, nu har vi så taget to husdyr, det er næsten snyd. Kan vi få et dyr fra skoven? Det, jamen, det er rigtigt nok. Hunde spiser mus. Ja. Kom så. Nej, en ugle. Ja, det er også fuldstændig rigtigt, men så er vi over i fuglene. Men jeg vil godt lige have et dyr mere med. Kaniner, har de spidse tænder? Nej, de her gnavertænder, de spiser ikke ret mange mus. De spiser ikke mus. Ja, skidt da. Jo, det gør den faktisk. Det gør den, og jeg tager ved på, at den spiser alle de mus, den kan fange. Det er fint nok. Vi kan også nævne grævling. Vi kan nævne alle de andre i morfamilien. Skovmor, husmor, iler, brud, væsel, lægkat, hele muligheden. Super, godt. Nå, der sad lille mus. Der sad lille mus. Der lægkatten, der væslen var gået sin vej. Så gik lille mus også videre. Så tænkte han, jeg tror, jeg vil gå ud på marken. Der er alt for farligt inde i skoven. Så må jeg se, om jeg kan finde nogle græsfrø der, jeg kan spise. Da lille mus kom ud på marken, der hang der op i luften en flot fugl med en rød ryg. Den var utrolig dygtig. Den kunne faktisk hænge og slå. Den havde en rigtig lang hale. Den kunne hænge og slå med vingerne, så kunne den svæve over det samme sted, højt op i luften. Den ser ikke ud til at have spidsetænder, tænkte lille mus. Jeg spørger den også. Hvem er du? Spurgte lille mus. Jeg er tårnfalken, sagde tårnfalken. Har du noget mad? Spurgte lille mus. Nej, sagde tårnfalken, men du ser ud til at være en lækker lille musesteg, så nu spiser jeg dig. Og så susede den lige ned mod lille mus, og da den var lige ved at nå ham, så vendte den om og satte sine klør frem. Kan I se? Den har nogle klør her. Tror I godt, de kan gennembore en lille mus? Tårnfalken er ikke nogen særlig stor fugl, men den spiser rigtig mange mus. Det er faktisk det, den hænger derop for. Når den kan se en mus bevæge sig i græsset, så slår den lige ned på den. Men lige før tårnfalken nåede lille mus, så sprang han op i en jordbunke. Og lige midt i jordbunken, der var der et hul. Så lille mus faldt ned i gangen. I må godt komme nærmere og se, hvad der måske er her. Prøv at holde 2 meter. Afstand. 2 meter væk fra bunken. Kan man det, når man går i? Ved man, hvad 2 meter er? Det er cirka her, ikke også? Ja. Bare cirka. I behøver ikke at måle det alle sammen. Kom med nærmere, de herrer. Ja. Kom nærmere, herrer. Også I to der. Kom lige herind. Så vi lige kan få sluttet historien af. Da lille mus var faldet ned i hullet, så kom han ned i en gang. Han gik 2 meter hen ad gangen. Hvor meget er det? Jamen, det er jo cirka derhen, hvor du står. Så var det allerede ved at være mørkt. Så gik han 2 meter mere. Så var det mørkt. Det var så mørkt, så lille mus ikke kunne se et knorhår foran sig. Og det er ikke langt. Så stødte han ind i et 17. dyr den dag. Et blødt dyr med meget korte hår og nogle mærkelige store skovle foran. Tror jeg det? Nu var lille mus ærligt talt ved at være godt nervøs, for han havde sådan set ikke mødt anden farlige dyr hele dagen. Så han spurgte sådan med lidt bævende røst. Hvem er du? Jeg er muldvarpen, sagde muldvarpen. Spiser du vel ikke mus, vel? Mus, sagde muldvarpen. Jeg hader mus. Mus lugter, og mus spiser min mad. Vil du se at komme ud? Og det kan kun gå for langsomt. Sagde lille mus, det har jeg faktisk ikke rigtig lyst til, fordi hele skoven og hele marken og hele luftrummet, det er fyldt med dyr, der kun er ude på at spise mig. Nå, sagde muldvarpen, men hvis ikke du selv vil gå, så skal jeg nok hjælpe dig. Og så kravlede han ind under lille mus, og så skød han ryg, for det er muldvarpe god til. Og så lavede han en ny bunke jord, og ovenpå den, der lå lille mus. Nu har jeg dig, skreg tårnfalken, og så dykkede den ned mod lille mus en gang til. Men lige i det samme, der stak muldvarpen hovedet op af hullet og sagde, og bliv væk. Så da
Tornfalken kom med sine klør, så fik den fat i muldvarpen, og så fløj de langt væk på en gren. Nå, for Søren, tænk lille mus, det var da ikke så godt for muldvarpen, men det var godt for mig. Så gik han endnu længere ud af muldvarpens gang, og så faldt han muldvarpens bløde rede, som var foret med græsstrå. Og han var godt nok træt, fordi han havde jo styrtet rundt hele dagen, så han lagde sig til at sove. Næste dag var det julemorgen. Det var den dag, hvor det bliver juleaften. Og der gik lille mus på opdagelse i muldvarpens gange. Og han fandt en stor hule fyldt med nogle lange, lyserøde ting. Hvad var det? At de der stokke. Lange, lyserøde ting, der bevægede sig en lille smule. Jo, regnorme. Det var regnorme. Han havde fundet muldvarpens spisekammer. Tænkte lille mus. Regnorme, masser af regnorme. Her er faktisk nok til en hel familie. Og så løb han hjem i musehullet og hentede sin mor og Lars og Bars og Bitten og Gitten og 17 og 19. Og de flyttede alle sammen ind i muldvarpens gangsystem og åd regnorme hele vinteren og blev tykke og fede. Snip, snap, snude. Nu er den historie ude. Der var der en nisse med. Og det var juleaften.